Nu er du så kommet ind under fanen kognitiv terapi og coaching. I kognitiv terapi, der tager vi udgangspunkt i, hvilke problematikker, som du har lige her. Noget af det, man arbejder med i kognitiv terapiforløb, det er, at vi laver nogle målsætninger, og vi arbejder så med delmålsætninger hele forløbet igennem. Hjemmearbejde eller hjemmeopgaver er en stor bestanddel af det kognitive terapiforløb. Og derfor er det også essentielt, at du laver de opgaver, du får af mig igennem forløbet. Det er dem, som tager udgangspunkt i, hvordan vi starter næste session. Og så starter vi selvfølgelig med, hvilke erfaringer har du gjort dig i forhold til den givne opgave. Og virker den der metode overhovedet for dig? Var det grænseoverskridende, eller var der nogle problemer, som du ikke selv synes, du kunne håndtere? Og hvordan kan du håndtere det fremadrettet, når du støder på problemer igen? Og selvfølgelig skal det altid være med udgangspunkt i, hvordan virkede den her øvelse eller opgave for dig. Det aller vigtigste, det er selvfølgelig, at du er med hele vejen. Du skal rykke dig, men du skal ikke bestige bjerge. Det er vigtigt, at du også kan navigere i de opgaver, du får, og i det terapiforløb, som er startet for dig, sådan så du føler, at du har dig selv med hele vejen. Når vi arbejder i det kognitive terapiforløb, så arbejder vi jo også med, hvad det er, du ønsker dig at få ud af dit liv. I kognitiv terapi, der kigger vi på adfærden, på krop, på tanker og på følelser. Hvis du nu føler, at du mangler noget afklaring i dit liv, så er et terapiforløb en fornuftig ting at give sig selv i gave. Fordi du kommer til at få en masse afklaring, og du kommer til at lære en masse ting om dig selv. Og du kommer også til at udvikle dig selv, og du bliver i øvrigt også bevidst om, at du har nogle mønstre, som du tænker, det vidste jeg ikke, jeg havde, men vi ses.